Aldrig hun nede i sportsklubben dernede. Hun laver ikke noget, hun kigger på alle de unge fyre dernede. Og det gør man også kun, når man er blevet lidt gammel, tror jeg. Men det værste er jo nu nok, at siden Finn han flyttede ind, nu synes de jo, nu er huset lidt for lille. Så nu bruger de en 30-40.000, så laver de 1,5 kvadratmeter derude i en kanap. 1,5 kvadratmeter. Det tager lang tid før det virker. Ej, nu skal du høre, mor. For nu at være lidt seriøst, ikke? Du ser jo ikke gammel ud. Så det kan ikke være helt rigtigt, jeg tror du er gammel. Og du gør stadigvæk gå. Og du ser jo godt ud. Jeg kan ikke se, at hun er 70. Kan I se det? Så du skal tænke på, nu skal du klare til, at du bliver 80, jo ikke? Ja. Der er jo alle mulige muligheder nu om dagen. Man har internet, man kan køre, man kan tage på rejser. Og du har en lille Natasha, du nu skal tage dig af. Hun har røde knæer for at kravle rundt på gulvet. Så der er ingen grund til ikke at have det sjovt de næste 10 år. Eller 20 år. Det er du nødt til at skal gøre. Du har så meget at leve for. Og hvis du ikke passer på at finde, så bliver han for tynd. Så du er nødt til at lige holde med. Jeg tror nok, at I kunne huske, da I var små, når folk de var 50 eller 60 år gamle, så var de gamle. Men det er man altså ikke nu. 90 er gammel, ikke 50 og 60. Og i England, der har vi en berømthed, der hedder Richard Branson. Har I nogensinde hørt om ham? Det er ham, der laver den flyselskab, der hedder Virgin. Og hans bedstemor, hun døde, da hun var 101. Og hun blev spurgt, da hun var 101, hvad var hendes bedste årti? Og det var i 90'erne. Det var det. Da hun var 89 år gammel, der var hun verdens ældste person, der havde et hole in one i golf. Så der er ingen grund til at blive gammel. Og jeg synes, du er altid er små. Så jeg synes, vi skal skåle på det. Skål. Skal jeg lige tage billeder af det her? Hun synes, det er sjovt. Bliv lige ved, mor. Jeg skal prøve en gang.